Kaj, nu står vi i udstilling ved et af de centrale emner for jernbanedriften, nemlig rejsegodset. Ja, nemlig. Det her, det er jo vores ventesal, og her har vi rejsegodslugen. I gamle dage var det jo ved jernbanen, ligesom det er med flyene i dag, at man kunne aflevere sin bagage. Og så blev der sat en etiket på, hvis man nu skulle til Skjern, så blev der klistret en label på, hvor der stod Skjern. Og så sørgede personalet i toget for, at kufferten kom af, når man kom til Skjern. Og også, at den, hvis man skulle skifte for eksempel i Herning på vejen, at så kom kufferten med over i det rigtige tog. Så det var stort set ligesom man kender det fra flyene i dag. Men der var jo også rejsegods i forbindelse med driften af banker og alt muligt. Ja, folk der flyttede, skiftede job ved landbruget og sådan noget, så kørte bagagen jo rundt med tog. Ja. Det var dengang. Ja. Hvor er vi henne nu? Så er vi over i billetsalget, fordi vi er jo stadigvæk i venteværelset. Ja. Og hvad kan billetsalget? Der har vi den avancerede lue, som de håbefulde unge mennesker er i gang med. Ja. Der har en billet. Og jeg kan jo også lige sige sådan som eksempel på, hvordan vi har samlet ind. Nu står vi ved billetlugen, den er fra Tistrup station nede i Varde. Ja. Og hvis vi ellers kigger rundt her, så har vi afgangstavler fra Snestedet på Thybanen og fra Lem på banen til Esbjerg. Og en fra Guldager bag ved døren, også på banen til Esbjerg. Ja. Togforsinkelsestavlen er her fra Struer, og vi har også den originale køreplan fra Thybanen. Ja. Bagagebænken og kakkelovnen er fra Brande. Vi har et Silkeborg-skilt heroppe, og lysekronen er fra Skjern station. Så man kommer lidt rundt i geografien med det i vores samlinger. Ja. Jeg så inde i jeres sal herinde, at I også samler på gamle køreplaner. Ja. Hvad kan man bruge dem til? Kan man sidde og være nostalgisk? Ja, man kan også se for eksempel, hvor meget hurtigere forbindelsen til København blev, da man fik for eksempel Lillebæltsbroen og de nye lyntog. Vi har lyntoget her, som kom i 1934, og der kom Lillebæltsbroen også, og det forkortede jo rejsetiden til København rigtig meget, også for nordvestjyderne. Ja. Så altså, det er også en nordvestjysk historie, Lillebæltsbroen, kan man sige. Ja, i hvert fald. Og billetlugen, tilbage til den. Der kan vi komme ind bagved. Der kan du komme ind bagved og sælge en billet, ja. Ja. Og der har vi telegrafen og fjernskriveren. Det var det sidste hit. Ja. Og mørklægningslampen heroppe fandt vi på loftet over Vemb station. Ja. Og har sat i stand. Ja. Og den fandt vi formentlig ret nøjagtigt 50 år efter, at de jo blev lagt op, fordi det var i sommeren 1995, at vi var på loftet i Vemb og fandt de der lamper, som vi antager lagt op i maj 45. Ja. Men vi skal lige gå bag ved godsindleveringen, fordi der har I også genskabt. Ja, jeg kan lige flytte de her. Hold da op. Ja, de her skabe, det til venstre kommer fra Brande, og det til højre er fra Guldager, men de rummer de der etiketter, som man klistrede på kufferten med, hvor den skulle sendes hen. Ja. Og man kan sende til Farum, kan man lige frem se her også. Ja. Og så har vi gamle stationsskilte siddende ovenover. Ja. Og her er pulten, hvor de kunne stå og skrive fragtbreve og så videre. Ja. Ja. Den er her fra Struer. Ja. Flot. Det her, det ligner også noget. Det her er jo også rejsegods. Ja, rejsegods, ja, klar til. Og så har vi den lille ventesal, som kommer fra Bækmarksbro på VLCJ. Ja. Og udstilling om genforeningen. Ja. Og Johannes Buchholz i sin fine trafikassistentuniform der omkring 1920. Ja. Og
og vores postudstilling. Det var sådan, at postvæsenet fandt rigtig hurtigt ud af, at det var smart at sende posten rundt i Danmark med jernbanen, i stedet for at bruge diligencer. Ja. Så efterhånden, som jernbanen bredte sig ud over landet, så bredte postvæsenet sig med. Ja. Og alle de byer, som vi kender som stationsbyer i dag, de voksede jo op langs med jernbanen, sådan cirka med 10 km afstand. Ja. Og alle de steder der gjorde man det, at man lagde posthuset på stationen. Sådan at den fungerende på stationen var faktisk postmester i byen. Ja. Men der var en periode, hvor man også sorterede posten i toget. Jamen, det gjorde man lige fra begyndelsen af helt indtil omkring år 2000. Og vi har også en postvogn herude, hvor de sorterede under kørselen, som vi skal ud og se om lidt. Ja. Og hvor stort omfang den trafik havde, det illustreres lidt af, at da man byggede nyt posthus i Struer i 1953, der blev der indrettet 12 overnatningsværelser på anden sal til postbude, der kom kørende med tog fra andre byer. Og tilsvarende var der jo så Struer postfolk, som kørte med tog og sorterede og som overnattede i for eksempel i Esbjerg, Fredericia og Aarhus. Og der har vi også samlet ting sammen fra, jeg tror det er fra 15 forskellige posthus og stationer, ja, i udstillingen her. Ja. Også karen har, som man brugt til at køre, ja, ud til toget, ja, med post. Bygget af Hans Hvids maskinfabrik i Hillerød. Fint lille maskine. Ja. Og også drevet af en motor. Ja, der er typisk en Ford-motor i den. Jeg, ja, gætter på, at de har været nede i Ford-forhandleren i Hillerød, når de skulle bygge nogle nye, og så, ja, har de købt de dele, ja, de skulle bruge der. Velbekomme. Hey, ja. Bare maskerne ikke er faldet, så er det jo fint. Det er jo godt. Nu struer jo lydens by, så vi kan godt lave et par lydeffekter, hvis I vil høre det. Ja, ja. Det var dem der henne, der var fra Aalborg. Ja, okay, ja. Vi har for eksempel den her. Den sidder på det sidste damplokomotiv, der arrangerede på havnebanen her i byen. Ja. Og med klokken, der kunne de jo så fortælle kusken på eventuelle hestevogn, der stod i vejen, at nu kommer toget, og så måtte han gerne flytte sin vogn. Ja. Det var bedre end dampfløjten, som vi har siddende bagved her, ja, fordi den ville skræmme livet af hestene. Ja. Så brugte man klokken til mere diskret at fortælle, at man kom, og man gerne ville have vejen fri. Ja. Her kan vi se det store maskindepot i Struer, de to store ringremiser, der lå her en kilometer øst for, hvor vi er i dag, og hvor Arrivas eftersynshal ligger i dag. Der kunne bo 34 lokomotiver under tag i Struer. Hold da op. Det var stort. Og under 2. verdenskrig slog det ikke engang til. Der var over 40 lokomotiver stationeret i Struer under krigen. Nu kommer vi ind på noget sporarbejde, kan jeg se. Ja, jeg kan lige prøve at lave en lille lyd herovre, ja, også. Det er blevet lidt besværligt at få. Den der omkommer fra signalapparatet fra Skive, som vi kigger på lige om lidt. Ja. Men det får vi fjernet på onsdag. Det har vi fået lov for op i Struer Museumsdepot. Ja. Men jeg kan lige prøve at se, om ikke jeg kan snige mig herom og lave en lille lyd her. Skal jeg passe på, at jeg ikke styrer dig? Ja, ja, det vil vi ikke have. Det er signal til ledvogteren om, at der kommer tog, og at de skal lukke ledet. For eksempel i Jern, der fik de jo så beskeden fra Struer stationen, og Struer sendte toget afsted, så blev der ringet ned af linjen.
Og så udløses klokken der, og så vidste ledvogteren, at nu skulle hun ud og lukke ledet. Og når hun så havde gjort det, så skulle hun stille sig med armen ud og vise, at ledet var lukket. Det var jo relativt hårdt at arbejde på den måde. Man skulle jo være den, når det første tog kom klokken 5:30 om morgenen, og man skulle stadigvæk være den, når det sidste tog kom klokken 11 om aftenen. Og så havde de jo ind imellem Norden. Jern var jo en travl station, fordi der kørte tog på to forskellige strækninger, både Struer og Esbjerg, og Struer og Fredericia kom igennem Jern. Men andre steder kunne der jo gå lang tid imellem, man havde tog. Så var det jo fint, at den der lige meldte sig, når toget kom. Ja. Så man kunne komme ud og få lukket ledet, for ellers så gik hun måske og hyppede kartofler eller lavede et eller andet ind i huset. Det var rigtig tit en dame, det er derfor jeg siger hun. Ja. Og der var mange ledvogtere? Der var rigtig mange ledvogtere, og så var der endnu flere overgange, som slet ikke var beskyttet, ikke? Og hvor jo rigtig mange mennesker igennem tiden desværre er omkommet, fordi de blev kørt på toget. Ja. Hvornår ophørte ledvogtere? Det er helt op i 1970'erne. Ligesom så mange andre ting ved jernbanen, så tager det meget lang tid, fordi det er store anlægsarbejder. Hver gang du skal gå fra en håndbetjent bom og en, der står og rækker armen ud til et overkørselsanlæg med blinklys og de her kryds, vi kender, det koster måske, det ved jeg ikke, allerede i 70'erne kostede det måske 1 million at bygge sådan et kryds om, ikke? Så man har også hele tiden været opmærksom på, om man kunne nedlægge nogen af dem, i stedet for at lave alarm ved dem alle sammen. Ikke? Og man nedlægger stadigvæk? Ja. På Thybanen er man jo lige blevet færdig, tror jeg. Der har man også nedlagt en masse overkørsler til stor irritation for nogle landmænd, der pludselig har fået 3 kilometer, de skal køre, i stedet for lige at kunne køre over på deres egen overkørsel. Ja. Men omvendt, når togene kører stærkere, så er det jo også, så er det også farligt, hvis... Hvis der kører for mange landbrugsmaskiner over skinnerne, uden at man bliver advaret om det. Ja, det er det. Det koster også liv. Har kostet liv, ja. Jeg kruger om på den anden side igen. Er det noget fra minktiden, det der? Det er fra duetiden. Ja. Statsbanerne hjalp dueforeningerne med at sende duerne afsted, så hvis der for eksempel brevdueforeningen her, de skulle have en flyvning fra Varde, jamen så blev de der buer med duerne, så blev de sendt til Varde, og så lukkede DSB-personalet duerne ud, og så kunne de selv... På et bestemt tidspunkt. Ja, så, og så vidste man i Struer, nu flyver de, og så var det med at vente på, hvem der kom først. Ja, det kan jeg huske. Ja. Det skrev jeg om i avisen, når der var sådan nogle resultater fra brevdueflyvninger. Ja. Og Svend Helmut lavede ligefrem en sang om det, hvor han sang Kom hjem, kom hjem, hvor han kan se duen, den sidder over på et tag, og den vil ikke flyve hjem. Nej. Ja, det her så er alt banetjenestens udstyr. Ja. Og sådan i fortællingen, der ligger det også lige efter ledbevogtningen, fordi det var typisk sådan fra begyndelsen, at ledvogteren, hun var gift med en banearbejder. Nå. Og om morgenen så kørte han jo så på arbejde på sin skinnecykel, som hænger deroppe. Ja. Og så var der jo en kolonne i rigtig mange jernbanebyer, hvor de stod for vedligeholdelsen af spor i området omkring, hvor de boede. Det er jo så blevet rationaliseret mange gange, så de kolonner blev større og større og fik ansvaret for større og større områder. Ja. Vi kan godt lige tage et par punktnedslag, hvis I har lyst i det her. Fordi for eksempel, helt op i 1950'erne, der bruger man stadigvæk de samme redskaber, som man gør i banens barndom. Når man skulle flytte en svælle, så er man sådan en tang her. Svællen vejer 100 kilo, og så tager man fat en mand i hver side af den her, og en tilsvarende tang ned i den anden ende, også med 2 mand. Og så flytter man så de der 100 kilo med tangen, og den er jo indrettet sådan, at den automatisk låser omkring svælgen, så man ikke får den ned over fødderne. Ja. Tilsvarende har vi den her, som er til at løfte skinner med. Den sætter man ned over hovedet på skinnerne, og så samme system som den anden, en mand i hver side. Ja. Og så får hver 2 meter en ny tang og 2 nye mænd. Dem der vejer 48 kilo per meter. Og så kan man hurtigt regne ud, at 10 meter vejer 480 kilo, så skulle der 5 ting og 10 mand til. Ja. Så løfter man 48 kilo hver.
Det her, det er et skinnende termometer. Hvis man skulle ud og udskifte en skinne, der var knækket ligesom den her, så var det meget vigtigt at kende temperaturen. Hvad er her? 17-18 grader. Så det første, man gjorde, når man kom derud, det var at sætte sit skinnetermometer ned, hvor man skulle arbejde. Og så havde man en temperatur, og så havde man en tabel, man kunne slå op. Når vi har den her temperatur, så skal der være så mange millimeter imellem skinnerne, sådan at der ikke bliver solkurve, fordi skinnerne udvider sig, når de bliver varme. Ja. Og det skulle man jo så lægge ind. Og dem, der kan huske de der klonk, det der skinnestødende gav, de var altså større om vinteren, end de var om sommeren. Om sommeren så nåede skinnerne næsten sammen, fordi de udvidede sig, og om vinteren så kunne der godt være mange millimeter imellem dem, og så fik vi de der klonk, når man kørte. Alle sporene de blev kørt igennem en gang om ugen af lokale banearbejdere. Det var oftest på cykel, som vi kan se deroppe. Nogle få steder her med en knallert, som vi kan se her. Og hvis de opdagede skinnebrud, som vi lige har set, så fik de faktisk en dusør, fordi det var bedre, at ham på cyklen opdagede det, end at et lokomotiv eventuelt afsporet, eller hvad der ellers kunne ske. Ja. Så har vi tre af de her skinnebiler. Ja, det er flotte. Det er rigtig flot. Den blå, det er baneingeniørens limousine. Ja, den er bygget af telegrafværkstedet her i byen. Ja. De stod for vedligehold af alle den her slags køretøjer i hele Jylland og Fyn. Ja. Og vi har billedet af sådan to her på en ladvogn i Sønderborg, hvor de er på vej til Struer. Ja. Vi har dokumentet på dem også. Ja, det var godt. Den her hørte til signaltjenesten. Ja. Hvis for eksempel signalerne i Skive gik i stykker, så sendte man et par mand derud og reparerede det. Fordelen ved, at de kom på skinner eller et skinnekøretøj, var jo, at de der indkørselssignaler, de stod jo 300-400 meter fra stationen. Nå, og hvis man skulle gå derop fra landevejen, det kunne godt være en lang tur igennem en bygmark eller et eller andet. Men når man kom i sådan en køretøj, så var man lige ved siden af. Ja. Og så er de alle tre forsynet med en dundkraft, sådan at man kan løfte dem op. Det vil sige, at man skulle bare hen over en svælde. Og så må man løfte den op og dreje den rundt, og så kører ret vendt hjem til Struer, i stedet for at skulle bakke eller finde en drejeskive i den nærmeste by. Det er derfor, det håndtaget sidder herom. Ja, nemlig, ja. Men det er alligevel, der skal alligevel noget dundkraft til og noget svingen til. Ja, men der skal også drejes mange gange. Der er en stor udveksling i den. Ja, ja. Og jeg har kendt ham, der var chauffør for baneingeniøren, og det var jo et godt job. I stedet for at stå og banke løs i skærveren med hakken, så kunne man køre chefen til Skive og så tage en slapper, mens han var til møde. Ikke? Det var ret godt. Det var en god chance. Ja, det var det. Julia, som vi lige har set, hun har lavet skiltet heroppe, som er en kopi af de første skilte, der var i Struer. Vi har billedet af det. Blandt andet fra da det første lyntog kom til Struer i 38. Ja. Så det her, det er jo en af de ting, vi faktisk har fået for meget nylig. Det er FC Viborg. Den blev sat op i 1960'erne, sådan som man slap for at bemande alle stationerne på strækningen. Ved hjælp af den her, der kunne man betjene simpelthen alle strækningens stationer mellem Struer og Langå. Vi har Struer derovre, vi har Langå her. Ja. Og hvis man så for eksempel skulle lave en krydsning i Rødkærsbro, så drejede man Rødkærsbro ind, og så havde vi Rødkærsbro hernede, så man kunne tage toget fra Struer ind i spor 2 og toget fra Aarhus i spor 1. Ja. Og så lave krydsningen på den måde. Når man så var færdig, så trykkede man Rødkærsbro ud igen, og så kunne man lave en tilsvarende krydsning i Stoholm bagefter. Ja. Så det var rigtig smart. Man sparede simpelthen at betjene, hvad har vi, 2, 4, 6, 8, 10, 11 stationer, som man kunne betjene fra et sted. Så det var en kæmpe, et kæmpe fremskridt på det tidspunkt der. Og den har været i drift indtil, vi kan se, sidste driftdag, det var mandag den 29.3.2021. Så det er jo ikke mere end godt et år siden. Nej. Der var den stadigvæk i brug. Og nu er den så en del af det nye signalsystem, som bliver styret fra Fredericia. Men det er også et eksempel på, at vi er nødt til at være vågne og sørge for, at de ting, der går ud i dag, at vi faktisk kan få nogle af dem. Ja. Tilsvarende har vi her over lokalbetjeningspulten fra Thisted. Ja. Tybanen kom med på det nye signalnet sidste år.
Og det der, det er pulten til at lokalbetjene sidste station, og vi har også reddet skiltet fra indkørselssignalet. Nej, det var fint. Og så hvis fjernstyringen brød ned, så kunne man så sætte en mand til Thisted, og så kunne han betjene de to spor, man havde deroppe. Ja. Marmortavlen fra en af kommandoposterne i Viborg, det er jo simpelthen så solidt, så ja, det jeg tror, den vejer 400 kilo. Vi har nær aldrig fået den ud af kommandoposten i sin tid. Men det er det ikke noget batteristyring sagt eller noget? Jo, det er simpelthen strømforsyningen til kommandoposten. Ja. Og herovre har vi noget, der vil glæde dig, fordi det er et af centralapparaterne for Skjern station, så der er vi jo tæt på dit domæne. Ja. Og en grafisk køreplan for strækningen mellem Struer og Esbjerg. Ovenover. Ja. Den lille maskine ved siden af fra post 5 i Fredericia, den styrede en del af rangerterrænet i Fredericia. Ja. Og igen en telegraf. Ja, den er til at koble på, på masten, nettet ude på en mast, ja. Det er en bærbar. Et bærbart, det er en mobiltelefon i tidlig udgave, ja. Ja. Og så er vi herovre, der er vi også noget i gang med signal. Ja, og, vi har dels styrepulten fra Sundbroen fra 1938, som både kan klappe op og klappe i. Ja. Og hvor vi også har beskrivelse af proceduren, man fulgte, når broen skulle åbnes. Fordi det var der en fuldstændig fast procedure for. Ja. Først så skulle man stoppe togen, og så skulle man stoppe bilerne, og så skulle man ud og dreje en knap, så det ikke kunne ske ved et uheld. Ja. Så kunne man så løfte broen, og samme procedure var i omvendt orden, når den skulle lukkes igen. Ja. Vi har også materiale til udstilling om de to færgeoverfarter, der har hørt under distriktet i Struer, nemlig Sallingsund og og Oddesund. Oddesund stoppede jo allerede i 38, da broen kom, men Sallingsund fortsatte helt langt op i 1970'erne. Ja. Det deroppe, det er Morsø. Ja, det kan jeg kende. Der ligger i Nykøbing. Ja. Og vi har også uret fra Morsø. Ja. Der er også en lille sjov lydeffekt her. Gå ikke over sporet, der kommer tog. Gå ikke over sporet, der kommer tog. Gå ikke over sporet, der kommer tog. Det er fra Laven station. Ja, og det er en ingeniør på BAO, der har fået den til at virke for os. Han må simpelthen bygge en strømforsyning til den, der kunne få den til at spille. Så han tager sig til at teste, hvornår kan den bringes til at sige noget. Så byggede jeg en strømforsyning, der kunne lave den rigtige. Så det er godt at være i en... Ja, i en lydens by. Lydens by, ja. Det her, det er et mekanisk sikringsanlæg. Det er forløberen for dem, vi lige så derovre fra Skjern og fra Fredericia. Ja. Det virker ved, at der løber en wire ind i hjulet. Og når man trækker i hjulet... Flere gæster. Hej. Hej. Har I fået en billet deroppe? Nej, vi er ved at finde en jo, vi har fået billet. Jo, vi har fået billet over BO. Fint. Vi har bare ikke fået med. Nej, det er helt fint. Der ligger et hæfte inde i mødelokalet, som fortæller historien, så det kan jeg lige finde til jer lige om et øjeblik. Ja, ja, ja. Det er helt i orden. Det er rigtig fint. Signalapparatet her kommer fra Brørup, nede mellem Kolding og Esbjerg. Og det virker på den måde, at man med hjul, der trækker man en wire, som så forsvinder ned i gulvet og løber ud langs sporet 300-400 meter, og så går den op i en mast, hvor der sidder sådan en signalarm der. Det vil sige, at man trækker simpelthen med wiren, trækker man signalarmen op og ned. Og den stod i et signalhus, den her, hvor, som man skulle ud i. Og så betjene signalerne. Afløseren for den, det er den sorte kasse derovre, den kommer fra Bedsted Thy. Og der kunne man jo så sidde ved sit skrivebord og trykke toget fra Struer ind i spor 1 og toget fra Thisted i spor 2, og så kunne man lave krydsningen på den måde, så det var luksus, da de kom. Ja. Men det var også dyrt, hver gang man skulle bygge en station om fra det mekaniske til det elektriske system, fordi det kostede mange millioner, hver gang man byggede en station om, for man kan godt forstå, at det tog lang tid. Ja.